Hvad hedder det? Afslutning i dag, hvor I ligger ude. I kommer ind på og kan se starten der. Yolanda Neff ligger foran dig. I går ned i den her lidt enkeltstart, eller lidt baneløbstankegang. Hvad er dine tanker der? Min tanker er sådan, jeg vil sige, at faktisk lige et øjeblik, der havde jeg rigtig meget selvtillid. Jeg vidste, at jeg havde en mega sprint. Altså, ja. Jeg ved, at jeg har en ret god sprint. Så jeg baseret på fredag, hvor jeg ligesom også kunne ligge. Så jeg fast, jeg havde sådan noget committed til min sprint, så kan jeg se, at så er det svært for de andre at kunne forbi mig. Så jeg var faktisk rimelig meget, jeg havde, da jeg ligesom kom ned på starten, så tænkte jeg, okay, det kan ikke gå helt galt det her. Og så sådan, at jeg går over det med den der sprint der. Er jo Yolanda Neff din nærmeste konkurrent? Jamen, det er fede ved det med kvindernes cykelløb, det er altid forskelligt, hvem der ligesom er i front. Ja. Så der kan være mange, der sådan, der kan være mange ombud. Ja. Det er fedt. Sådan ligesom Jana Balamoina, hun ser ud til at være den upcoming star. Er det sådan en, du tænker, at det er sådan en, du passer på, når du kører? Jeg føler bare, at vi er meget forskellige ryttertyper. Ja. Så det er måske meget mere sådan, at jeg vil bruge det, vi har. Ja, ja, okay. Fint. Skal jeg? Hvorfor er du så utrolig suveræn? Altså, du kører der i Randers, kørte du med 20 minutter foran nummer 2, og du kører super godt i dag, du kører godt i Stellenbosch, du kører godt i Cape Epic i år. Hvad er det, der gør dig så super god? Jamen altså, jeg har selvfølgelig skruet rimelig godt sammen i forhold til det der med at skulle lave sport. Ja. Det er en klar fordel. Så, altså, når jeg rammer dagen, så mentalt er jeg også flyvende. Det har jeg lært mig at, sådan, at have de der gode dage, også at have de mentale gode dage. Og så ligesom ramme den der. Og for mig kan det gå meget begge veje. Altså, jeg kan også have, hvor det hele bare altså, sejler for mig, altså, hvor jeg mentalt synes, ikke er der. Så det er sådan meget enten eller. Ja, men det, så ved jeg også, når jeg ikke rammer dagen hjem, så sidder der også lige skælder. Det her det er et cirkus jo. Det er en kæmpe festival. Hold op, hvor er det fedt, ikke også? Ja. Hvordan er det, og nu har du været i Alpstar det sidste uge, du er her i denne her uge. Du må være, det må tage lidt på træt. Man bliver træt af det i hovedet. Men, altså. Men altså, vores hold er professionelt. Vi ved, hvad det der har brug for. Så vi har noget boligværk i stedet faktisk lidt uden for det hele. Okay. Og det er simpelthen det paradis derude, vi bor. Okay. Det er også derfor, jeg er så begejstret for det sted her. Vi boede på sådan en lille, vi har et hotel, som ligger sådan ude på en helt afsidet. Det er sådan en mark og et skønne omgivelser med heste og grise og frøer. Og, altså det er virkelig bare sådan ren sind at være i. Ja. Så vores hold er ret gode til at, sådan, ligesom, at vide, hvad atleter har brug for, når de skal præstere. Og det gør jeg jo. Hvad er det næste? Ja, nu skal jeg hjem til Danmark, og så får jeg en god træningstid frem mod den næste World Cup. Det er sådan en easy. Så har jeg lige et lidt nørdet spørgsmål. Hvad er det bedste udstyr? Hvad vil du ikke have været ude for at få uden i dag? Min dejlige fuld suspension cykel. Okay. Ja, altså dropper seat på, synes jeg også er rigtig lækker. Den nye Command. Så det er sådan helt klart to af mine favorit. Altså, bare, altså det er, vi har noget lækkert udstyr. Ja. Det skal jeg altså selvfølgelig sige, men det har vi faktisk også. Ja. Okay. Så din cykel og din Command post der. Ja. Hvordan med i forhold til Alpstart i sidste uge og den her? Det er jo Alpstart var et forfærdeligt sted. Altså, jeg har ikke snakket med nogen cykelryttere. Nogen fra feltet, som ikke synes, det var helt altså, forfærdeligt. Og, jeg er lidt under kritik, at vi ikke har lavet en bedre løsning i forhold til, når vi bliver våd. Ja. Det er svært at beskrive, men altså, det hele er bare tæppe. Og det var rigtig meget sådan et lotteri, når man gik altså, med styret der. Kom til godt ud af det, styret og blev skadet. Og der var rigtig mange, der blev skadet. Guld har vi ved at køre, kan jeg høre.